Jeg vil gerne have lov at sige en ting. Og ja, det er undskyld. For som de fleste af jer nok ved, så den sidste video jeg lavede, det var altså en 24 timers challenge, hvor jeg skulle leve uden elektronik. Det her, det var altså hvad jeg sagde i slutningen af videoen. Vi klarede 24 timer uden noget som helst form for elektronik. Ja. Vi klarede 24 timer uden noget som helst form for elektronik. Vi har desværre ikke fuldført den der challenge der, og det er jeg meget ked af. Og det var sådan set ikke hensigten, at jeg skulle lyve over for alle sammen. Men den her video, den skal egentlig handle om noget helt andet. Lige et øjeblik, så finder jeg lige noget. Jeg er nemlig blevet tildelt denne fine pokal her. Jeg er blevet tildelt den her fine pokal her. Og ja, jeg ved faktisk ikke, om I kan se, hvad jeg står her på. TCR Årets Cykelrytter 2018 Kasper Nessager Nielsen. Så det vil altså sige, at det her det er en vandrepokal, som der er en rytter hver år, der får fra den cykelklub, som jeg så kører i. Og det er den rytter, der har kørt flest point i løbet af sæsonen, som så bliver kåret som årets rytter. Og altså får den her pokal her i et helt år til at stå. Og det betyder virkelig meget for mig, at jeg kan have den her til at stå. Og ikke mindst fordi også, hvis man ser på navnene her, så kan man se et helt specielt navn. Michael Valgren Andersen. Så ja, i 2007 og 2008, der har Michael Valgren altså haft den her til at stå derhjemme. Og hvis du ikke ved, hvem Michael Valgren han er, så er det altså ham her. Left hand side for Astonites, Michael Valgren Andersen to go. Valgren the Dane, the winner of Unlapid Newsblad. And he has so much power, he has time to celebrate. It's Michael Valgren for Astonar, who wins at the Amstel Gold Race. Han har lavet utrolig mange flotte præstationer, og ja, han har jo så også kørt i Thy Cykelring, og altså også haft den her pokal til at stå derhjemme. Og bare kunne sige, at jeg også har den her pokal nu, det er sindssygt vildt. Det er jeg sygt glad for, og jeg vil også sige, at det har virkelig været min sæson i år. Og det har virkelig været en sæson, hvor jeg har tænkt, det her, det vil blive til noget nu. Jeg har hele 4 andenpladser med på den her sæson, jeg har desværre ikke nogen førsteplads. Og så ellers så har jeg et par tredjepladser, så jeg har kørt nogle resultater hjem. Og jeg slutter altså så også som den D-rytter, der har fået allerflest point i hele Danmark. Man kan sige, det har været en rimelig god sæson for mig i år. Så man kan sige, at slutte på toppen af ranglisten og vinde en pokal som årets rytter, det er en rimelig god afslutning på den her sæson. Og jeg ser virkelig også frem til næste sæson, hvor jeg så skal køre i det, der hedder C-klassen. Der er A, B, C, D, og A det er selvfølgelig den bedste klasse, du kan køre i herhjemme i Danmark. Og D-klassen er så den dårligste, og det er jo så den, jeg kører i. Så det kan godt være, at man kan argumentere for, at ja, okay, du kørte i den dårligste klasse. Det er klart, at du har kørt godt der. Men det kan jeg jo så prøve at se, om jeg kan bevise næste år, at jeg også kan køre godt i C-klassen. Hvor mit mål altså vil blive at komme så hurtigt som muligt op i B-klassen. Så det er målet for næste år, og jeg tror på det, og jeg tror også på, at jeg kan beholde den her et år mere. Men i hvert fald nu har jeg den til at stå et helt år. Og hele næste sæson, der har jeg også planer om, at jeg skal have jer med, og jeg skal filme ude til løbende, hvordan det kommer til at gå. Og ja, det var egentlig bare en lille video. Den er ikke så lang, det ved jeg godt, men jeg vil egentlig bare lige sige, ja, undskyld, fordi at jeg har lovet over for jer med, at vi klarede de 24 timer uden elektronik. Men ja, først og fremmest, så vil jeg egentlig bare gerne sige tak for den her. Altså tak til alle dem, der støtter mig i min cykling, og som egentlig har været med til at gøre det muligt, at jeg sidder med den her lige nu. Det var egentlig alt for den her gang. Jeg håber, at I kunne lide at se med. Og så er der vist ikke så meget andet tilbage end at sige, ses i næste video. Peace out.